Nå, jeg har mange steder at vælge mellem. Jeg kan tage til venstre, jeg kan tage til højre, jeg kan tage til herind. Jeg tror, det her bare fører hen til gym. Det er vist lige der, jeg er. Det skal jeg bare fortsætte at få lyst til at sparke det her, ja. En ting. Et fossil mere! Really? Det er det fjerde fossil! Vi har så mange at vælge mellem. Altså, det bliver stadigvæk tilfældigt alligevel. Hey, der var faktisk en ting i den her skraldespand her. En magnet. Den kan vi give til Kane, så hans charge beam bliver lidt bedre. Når jeg går ud fra, at folk bare gerne vil have fanget Pokémon, og det er garanteret det, de fleste sidder og venter på lige nu. Det er trainer tips, det der. Det er det ingen gider læse. Rute 16. Kan jeg snige mig forbi dig? Det kan jeg. Det er så sjovt, hvis man holder B-knappen inden, altså løbeknappen. Så cykler så nogle motionister her hurtigere også. Det er mega sjovt. Nå, jeg mener ikke, vi har fanget noget på rute 16 endnu. Er der ikke et sted, hvor man kan fange to ad gangen? Jo, det kan man med strength. Kan jeg bruge strength endnu? Jeg mangler stadig, at der er nogen strength, faktisk. Men jeg ved ikke, om jeg kan bruge det endnu. Det tror jeg godt, jeg kan. Der er et par stykker, der kan lære det i hvert fald. Men dem, der kan lære det, er alle sammen special attackere. Det har været perfekte Kane. Eller Bolt. Men alle de her tre her er fysiske angreb. Jeg ved ikke engang, om jeg sådan kan komme forbi her endnu, faktisk. Jeg prøver lige sådan at kigge ind på gymleadernes side. Rings? Hvor er der ikke nogen steder? Pokémon Black 2 Strength. Win. Alle spørger, hvor de finder strength henne, men ikke nogen, der sådan spørger, hvornår man kan bruge det. Beamisen. Nå. Lad os bare lære det til Bro Junior. Du har ikke så mange gode angreb alligevel. Så må vi simpelthen ikke bruge det eller ej. Det kan vi. Bum. Så skal vi jo løbe ind i to Pokémoner på én gang jo. Og... så kan vi jo selv bestemme, hvad for en hvad det er, vi vil have. Hvis vi gør det på den måde, jo. Hvis det er fair, altså. Ja, jeg tror ikke, folk har noget imod det. Vi løber jo ind i dem begge to på samme tid, jo. Så det kan vi sagtens. Så lad os bare gøre det på den måde, da. Jeg tror, jeg har poison gas på Harry Kane, hvis det endelig er nødvendigt. Og jeg kan ikke bruge Quick Ball her. Nu kommer jeg endelig i tanke om, at jeg kan bruge Quick Ball, men...
Det kan jeg ikke gøre her med to Pokémoner. Jeg tror ikke engang, det er to Pokémoner faktisk. Nej, det er kun en enkelt. Nå, lige meget. Fik stadig en Pokémon. En Mareep. En elektrisk Pokémon igen. Skal jeg ikke brokke mig over Mareep er sådan. Se om vi kan få den med Quick Ball. Hey. Noise. Jeg ville gerne have en vand-Pokémon i stedet for, men... Mareep er også rigtig sød og god. Så det er fint nok for mig. Den skal navngives i hvert fald. Oh, happy. Åh, hvor sjovt alligevel. Retrotator. Der bliver jeg sgu leve lidt beæret alligevel. Begynder folk i chatten at spørge noget. Hvem er det? Han må jeg ikke høre om før. Retrotato. Nice. Og tak, Happy. Hvis jeg kan være bekendt at sige det. Åh, hvor sjovt. Nå, hvad har du at tænke på dig? Retrotato. Hardy nature. Det er neutralt, så det kunne komme lige meget, faktisk. Ja, yeah, ja. Yeah. Pro Junior er stadigvæk lavere level end dig, så du venter lige med at have experience her på dig. Kan du lære Attack Order? Den kan lære Attack Order! What? Åh, det er et fysisk angreb end der også. Det er bedre en takedown. Noise. Der er et eller andet, der skal have Nightshade, synes jeg. Bare lade til faceplant. Kan vi lige så godt. I stedet for... Stomp? Ja, jeg skal bare med Confusion, tror jeg. Retrotato, han er... en virkelig nice fyr. En virkelig nice streamer af speedrunning og Overwatch en gang imellem. Mega dejlig fyr. Og vildt lækker. Vi kunne have fået en drot igen. Åh, oh, man. Det er lige meget. Jeg er fuldkommen tilfreds med mit forår. Det er lige meget. Prøv en gang til. Jeg har også fået ned af kop. Eller to. Fedt nok. Jeg lige prøve at kigge, hvad der er i det her græs her. Jeg tror, der er noget forskelligt i det her græs her. Sådan... Måske lidt noget der. Magnemite. Han er også flink. Det er han. Jeg kan ikke stikke af. Magnet Pole. What? Der er næsten intet, jeg kan gøre med den her Magnemite her. Det kommer til at have noget tid. Really? Sonic Boom. Det var Gear Grind gør. De gjorde ingenting. Okay. Så... Nu det står, så behøver jeg ikke at hele opbruger dig dem. Det er ikke antaget Paradise igen lige om lidt. Du med Magnemite også. Lige man kan væk herfra.
lige vælge noget andet at putte i front i stedet for. Så jeg ikke får... bliver tiltrukket af magnet igen. Oh man! God Valtula. Den er så nice. Den vil jeg også have haft. Det vil ikke en sidste gang, for at se hvad der ellers er. Hoot hoot. Ja, hoot hoot så over det hele. Okay, super. Så prøver vi at gå til venstre for at se om der er noget at fange derhenne. Oh. Hey! Det er Bianca! Pete! Nice timing, I was wanting to give you this. Fedt. Fly. Er der nogen i Pokémon, der kan flyve? Tilfældigvis. Jeg var faktisk lige bange for, at der ikke skulle kæmpe ind eller sådan noget, men så kom jeg i tanke om, at det gør hun ikke i det her spil her. Tada! It's a hidden machine! Fly! You know, you use this move outside of battle, you can go to the places you want to go. Like a Pokémon Center. By the way, Rasmus, do you know about hidden... grottos? Det gør jeg faktisk, men lad os bare sige nej. Okay then, I'll explain. Sometimes you can find a grotto among trees where Pokemon like to hide. That place is called a hidden grotto. Makes sense, right? Wait! Over there! I heard something from that direction. I have good ears. Hey, come with me! Jeg elsker, hvordan hende der bare frossede sådan midt i, hun er i gang med at gå også. The sound is coming from somewhere around here. Whoa, here it is! There's a gap and it looks like we can fit through. Come on, let's have a look. Look, you found a narrow path. Will you follow it? No. Oh. Hey, a Pokemon. A Pokemon that hides in a place like this might be pretty amazing. Amazing, this is a huge discovery, an incredible find. I'll go check a lot of other trees to see if there are more hidden grottos. Så sådan nogle hidden grottoer her. Det er også sådan et nyt område her, som vi kan se her. Jeg bruger save her til sådan at finde ud af, om et nyt område er et nyt område. Og man kan jo se, der står hidden grotto. Så det her er et område for sig selv faktisk. Jeg ved bare ikke, om denne her... min Gino her er en fixed min Gino, eller om den også er randomized. Den burde være randomized, men hvis den ikke er, så får vi også en min Gino, som ikke lige er det mest fantastiske, man kan få. Så vi kan jo vente til, vi løber ind i en anden grotto, til at finde noget andet måske. Eller vi kan tage chancen med den her. Vi tager den, ser hvad vi får os. Hvis vi får en min Gino, så er det lige meget. Faceplant op forrest, fordi han har jo, eller hun har jo hypnosis. Nå, lad os se hvad det er. Det var ikke random. Desværre, altså min Gino er ikke så dårlig igen. Den er ikke så svær at fange, så jeg tror egentlig, jeg springer min quickball over. Stop nu det der! Jeg skulle lige slås 5 gange i træk. Tak. Virkelig? 5 gange i træk, 2 gange i træk. Og du missede igen. Nu kan jeg ikke bruge andet end sleep eller hypnosis jo. Hvorfor kan du ikke ramme det dumme hypnosis? Tak!
gal, mand. Lyder som om den får smæk. Bogstavligt talt, ja. Jeg kan stadig kun bruge hypnosis. Har du været slem? Det har jeg åbenbart været, siden jeg bliver ramt 10 gange i træk på kun 2 angreb. Resident Sleeper. Nice, vi fik den. Hvis det her der var mit 6. medlem, så havde jeg måske nok ventet med at finde et andet sted. Eller måske have fundet et andet sted i stedet for. Det er nok det, jeg prøver på at sige. Fordi vi behøver ikke nødvendigvis at tage den her, når der er en Pokémon der. Nødvendigvis, hvis der vi også fanger en Pokémon igen lige om lidt bagefter. Nå, det er i hvert fald navngives. Stingon. Stingon. Kun en enkelt læs, tak. Stinker. Det er faktisk sjovt, fordi at... Du husker, hvad animeen af den her Pokémon her er meget sådan omhyggelig. Og gør altid rent. Hvis der er der eller andet... Hvis den ser noget beskidt, så går den altid ud og gør rent lige med det samme. Nå, vi får en ny chance her. Vi kan vælge den, der ryster i græsset der, faktisk. Men det vil ikke ligefrem være heldige med, sådan, synes jeg desværre. Nå. Det fanger bare noget i græsset. Så skal jeg ikke gå ind i det rystende græs der. Hey! Hey! Det er bekendt, det her! En vand-Pokémon. I hvert fald først og fremmest, men for det andet... Vi har haft sådan en her før, jo. I Plagnoslokken. De minder der. Tatuka. Det var den, der hedder Dværgen. I sidste nødslok, det er rigtigt. Den hedder Dværgen. Det var Chibi, der fik lov til at navngive den dengang. Nu får den en ny chance. Bip. Nå, den skal i hvert fald navngives. Mathias. Okay. Oh, ikke punktum. Jeg skal have mig et stort M. A-T-H-I-A-S. Færdig. Super. Kom den ind i boksen. Lad os se, hvad det ellers var her. Eller er her, skulle man måske ellers sige. Hvor jeg lige kan i front, ja. Kangaskhan! Åh, sådan en kan jeg godt prøve. Og en Pidgey, det kunne have været også. Kangaskhan kan også lade surf, så det havde også været fint nok, hvis vi havde fået den. Okay, det var vist det, der var at finde her. Som nogenlunde. Nå, så vil jeg da mene, det sidste vi har at gøre i dagens stream, det er at få det næste emblem. Men det kræver så, at jeg får Pokémon'eren op på level 29. I hvert fald allersenest. Der er lidt vej at gå, men vi skal nok nå dertil på et tidspunkt. Der er stadigvæk et par trænere gennem mod. På de her ruter her, kunne jeg forestille mig, så det gør vi også lige. Hvor det er overstået. Du vil ikke kæmpe, eller hvad? Nej, du vil købe ting. Eller nej, du vil sælge ting. Jeg ved det ikke. Se, hvad der er inde i den her lastbil her. Hej med dig. I am humble mate. My master has a big heart to match his big belly. He's a good mate. So I am looking for ingredients that will make the. Jeg kan sælge ting. Vil du købe en? Jeg tror faktisk, det er her, man kan sælge Castellia-cones. Smells so good. Very rank ingredients indeed. Ja, lad os bare sælge en.
bliver hun glad. Så bliver far glad. Hvorfor er der en, der har en hustru, skulle jeg til at sige, en tjener i en campingvogn? Hey, sikkert bekendt syn. Fik fra sådan en whale over i dag. Nice. Den er ikke så dårlig igen. Det er også den største Pokémon, der findes, faktisk. Wow. Det var ikke meget, der gjorde det der. Poison gas. Mens jeg lige scouter, hvad jeg ellers kan gøre angreb. Vi kan prøve. Return os. Poison går lige så meget som to gear grinds. Det er lidt trist. Det er fake Betty. Det er Bettys storebror, eller lillebror, fordi den er lavere level. Du burde dø til poison nu, tror jeg. Okay, det gør han så ikke. Brother. Celebi. Celebi. Lige frem. Jeg har en X'er med dens navn på. Muha. Jeg er ikke healet siden. Der var jeg misset alle mine infernoer. Nå. Virkelig? Okay, det gjorde ingenting. Jeg tror faktisk, det gør noget lige om lidt, måske. Heal bell. Jeg er ikke sikker. Når vi ses senere, Frosten, at du må hygge dig på vagt. Og tak, at du kan kigge forbi. Hey, det er Lucio. Lad os slås, Lucio! Han hedder så ikke Lucio, han hedder Noel. Og han Garchomp. Det kunne være skidt for Kane, fordi at den har jo måske jordangreb på sig, faktisk. Poison gasser den lige. Dual Chop, det er også skidt! Okay, det er så ikke alligevel. Er Dual Chop et Dragon-type angreb? Jeg troede Dual Chop var fighting. Det kan være, det ikke er det alligevel. Nu bliver jeg lidt forvirret. Dual Chop. Det er Dragon-type angreb. Huh, underligt. Hvorfor bruger du sandstorm, når det er, at jeg ikke bliver ramt af sandstorm? Næh. Den Garchomp her dog. Au. Healer lige for en sikkerheds skyld. Bolt er stadig i live. Lad os sige det på den måde. Så det er helt udmærket, hvad du siger. Hum fiercely, my battle song. Battle fiercely, my Pokémon. EB alert. Wow, det er noget Cristano. Han har Darkrai. Okay. Darkrai. Så det mener du.
Okay, jeg er nødt til at vågne op for det her med det samme, fordi den har garanteret en nightmare. Eller nej, men det er bad dreams, jeg tænkte på, det er rigtigt. Hvis man får en til at falde i søvn, så sker der i hvert fald et eller andet, altså ikke. Jeg vidste allerede jo. Dak. Nice crit. Jeg mener kun den er dark type, den her Darkrai. Så... Return? Yes. Hermes løber rundt i lejligheden lige nu og er underlig, som så vanligt. Hun laver et eller andet under mit bord. Mit sofa-bord. Elektrisk guitar. Nice. Åh, den fyr her. Hun kan jeg godt huske. Men jeg går lige sådan udenom op til den her fyr her først, fordi jeg gerne vil kæmpe mod ham først. Først. Der er så sygelige ting. Eviolite. Det var sådan en farlig kat havde på. Åh. Interessant musik. Han er maler. Pansy. Miau. Turn, se hvor meget det gør. Selvfølgelig ikke lige nok til at slå den ihjel, til det var til. Mindre jeg high roller. High roll? Åh. Creep. Må jeg bruge Charge Beam i stedet for. Blablabla. Pansy. Fancy Pansy. Og der var mere dobbeltgræs, som jeg kunne have gået forbi i stedet for. Og fange Pokémon, men det fik jeg ikke gjort jo. I can feel it in the air. I feel it in my fingers. I feel it in my tail. Range of pie. Uncentred. What is up? Stop den en gang. Creep. Døj, dumme Ion. Fik mig ikke engang op til det næste level. Så er der en is. Det var den, der dræbte. Fladfisk. Kom nu. Det er ikke fair. Døg med dig. Dumme fladfisk dræber. Blup, blup. Jeg tror, vi er speed-tight lige nu. Døde du ikke af det der? Hvordan kunne du ikke dø af det der? Seriøst? Tak. Wow. Åh, level 29. Så skal Kane ikke have mere træning, før vi kommer ind til gym. Cherryberry. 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 Putter vi faceplant op i front. Se hvad der så var her. Slacking og Bulbasaur.
kunne være interessant med en slagging i hvert fald. Hvis jeg har fået en Vigoroth, har jeg nok bare brugt Eevee og Light på den. Så bliver den meget god, fordi slagging er jo lidt irriterende at kunne gå og angribe sådan hver anden omgang. Dobbeltkamp. Cheerleaders. Nick og Stu. Okay. Er du frisk? Jeg skal få den der Karablast der. Jeg kan godt gøre lidt ondt. Okay, lige meget. Den er død. Den er rib. Nightshade. Og spark. Og zap. Blip, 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 blip. Alle får levels lige nu. Ja, vi har to af dem, vi fik levels. Okay, det er vist en triple battle, det her, faktisk. Kan jeg komme herned? Kan jeg? Hemmeligheder! Firestone. Så har jeg både en Waterstone, en Thunderstone og en Firestone. I tilfælde, jeg får en af de Pokémon'er, der skal bruge sådan en til udvikling.